Vidste du godt, at Mr. Lame Ape Merchandise, det er altså bare ved at blive flået væk fra hylderne, så du skal altså skynde dig, hvis det er sådan, du vil ind og have noget. Det her, det er altså noget af det sejeste design, der overhovedet findes. Det er derfor, jeg selv går med det hele tiden. Lame logo, det var altså noget, jeg valgte til min Roblox-figur, og jeg kan ikke slippe det igen. Det er det fedeste. Så jeg har det altså her på en 10-249, jeg har til 399 for en hoodie. Skynd dig, at købe det, før jeg har taget det. Jeg kan slet ikke understrege, hvor super glad jeg er for den livestream, vi lige havde. Det var for sindssygt. Tryk lige på like, hvis du var med på livestream. Det var simpelthen for vildt, så mange af der var med, og så fed en fest det var. Og så fedt det var, inden jeg spillede opdatering. Så i denne video, der spiller vi selvfølgelig også en opdatering. Det er ikke kun for dem, der ikke så livestream. Det er simpelthen med noget nyt deri, for der er en ret vigtig besked om noget af det, der foregår i den her nye opdatering. Det er ikke dyb, men det er noget, vi skal være opmærksom på. Så husk at se videoen hele vejen til enden, fordi der finder du også ud af, hvem det er, der bliver dagens subscriber. Og så kommer vi også til at få fat i nogle rimelig vanvittige pets. Så prøv lige at se, hvor langt jeg er nået. Det synes jeg sig selv er rimelig sejt. Husk du at se den video, med, der var der lige før med, hvordan man kan få fat i mit merchandise. Fordi det kunne være nice, hvis du har købt det også. Lad os bare vores tage videoen. Åh, hvor har jeg glædet mig til. Det her, det er så den første video efter livestream selvfølgelig. Men den første video egentlig, hvor der kommer noget om den her nye opdatering. Og hvor er der sket meget? For det første, så vi flyver over til Hardcore Mode lige om lidt, men jeg har lige nogle ting, vi skal igennem den her, fordi som sagt, til sidst, der kommer der lige en lille advarsel i den her video. Det er meget, meget vigtigt, især den her advarsel, fordi det kan betyde, at der er nogle pets, der måske bliver fjernet. Ja, det er vi tilbage til. Skide godt, ikke? Men prøv lige at hænge på, fordi der er sket noget meget sjovt. Jeg har lige smidt alle mine, de der Pixel Demons ud herfra, for de er ikke en disse værd. Og det så jeg, fordi jeg gik op, og så jeg, at jeg havde 2 trillioner i pet power. Og det ved jeg jo, det har jeg ikke. Men jeg har også set, at Preston han har skrevet, at der er en helt ny måde, som de udregner styrke på. Og det betyder altså, når jeg har 2 trillioner, og det er altså med fuldt op med Pixel Demons, så havde jeg 2 trillioner. Og dem herovre, de er altså op på ja, næsten 47 quadrillions, som jo er ja, 1000 trillioner. Så det er altså ret højt. Og det betyder altså også, at der er sket en hel del i, hvad et huge pet er. Og alene når jeg hopper ind her, så var de her, de var altså højere op end mit stærkeste pet. Og det betyder, at det stærkeste pet jo ikke er det stærkeste pet, fordi hardcore pets er de stærkeste, som det er lige nu. Det ved I allerede, så det er ikke nogen grund til at sige. Men Pixel Demons, de bliver altså simpelthen bare kylet ud til højre, fordi de ikke var en disse værd. Så der er altså helt nye måder, man regner det her ud på. Vi kommer altså også til lidt senere videoen, der skal vi lige over, fordi der er nogle ret vilde pets, jeg har fået lov til at få. Og det er altså også ret nice. Men vi skal altså tilbage på leaderboardet, og det kræver altså, at jeg kommer til at finde ud af, hvad de forskellige pets de i virkeligheden er værd, og hvordan de kommer op og bliver så meget værd. Vi skal altså også lige prøve at se, om ikke godt snart vi kan prøve at få fused nogle pets. Men er I ikke interesseret i at vide, hvor langt jeg er nået i hardcore mode. Er I ikke interesseret i at se det? Så tryk lige på like-knappen allerede nu. Og hvis ikke du har subscribe, så tryk lige på subscribe, så vi kan komme til at ramme de 25.000. Så vi kan komme til at lave nogle flere giveaways. Det gider vi jo godt, ikke? Ja, lad os bare lige hoppe over i hardcore mode. Og der skal vi så ned til Void. Det var der. Vi fløj lige forbi. Der. Og så flyver vi hele vejen ned til det lille hus. Det er jo et super mærkeligt, at der er et lille hus lige midt i det hele. Jeg ved ikke, hvad han har fundet på der. Det kunne have været hvad som helst, der havde gjort, at han lige blev placeret, eller at vi kunne komme videre til hardcore mode, men det skulle simpelthen være et hus. Ja, jeg er bare nødt til at sige det. Det synes jeg er en anelse mærkeligt. Vi er altså kommet over i hardcore mode, og som du kan se allerede nu, så er vi altså i fantasy world. Og prøv lige at se, jeg har altså fået, jeg har ikke åbnet alle hernede, fordi jeg vil bare nå frem. Og jeg er altså nået helt til den sidste verden herover. Og i den sidste verden, der er der jo så 2 kister, vi kan nappe af. Og det kan jeg se, det er der også andre der. Jeg tror, jeg stod også AFK med Mork, eller hvad hedder han, Mr. Spyplan på et tidspunkt. Så ja, jeg er ikke så langt endnu. Men den der, dem skal vi altså nappe nogle stykker af. Du kan se, der går altså noget tid, inden vi kommer til at få dem. Men vi får altså også en del. Vi har åbnet den her verden. Den koster 150, tror jeg det er, 150 millioner at åbne. Og vi har 386 millioner nu. 387 millioner lige om snart. Men 777 for at åbne den store kiste. Og ved hvad? Det bliver værre endnu. Fordi ved hvor meget der skal til for at komme over i Tech World? Altså, og jeg ved tilfældigvis, at der er nogle af jer, der er over i Tech World. I er simpelthen nødt til at se det. Fordi I tror, det er løgn, når I ser det. Vi skal over til Glacier. Det er der, vi kommer over til den anden verden. Og hvis vi så hopper herover 7,5 billioner. Og prøv lige at se. Der er altså nogen, der står lige derinde.
Der er nogen, der er nået dertil. Jeg har 386, snart 87, 386, snart 87 millioner, og jeg er ikke engang nået. Jeg er ikke engang nået til den store kiste. Jeg er ikke engang nået i nærheden af 1 billion. Og så skal jeg stå og se på det der. Det er simpelthen, altså, jeg er med på, det er faktisk lidt sjovt at blive bumpet tilbage og skal til at starte forfra i alt det her. Men jeg synes godt nok, at det går langsomt igennem det her. Ved du, det kan faktisk godt være, jeg sagde, at det bliver senere i videoen, at vi napper det her, I lige skal se over i banken. Men jeg tænker, vi hopper altså lige over i banken først, og så ser vi lige, om der er noget lækkert, vi kan få det overfra. Fordi at, det kan være, at der er noget, vi kan bruge. Og det kan være, at I har noget, jeg kan bruge. Så løber banken den herovre. Så lad os lige hoppe over i banken. Så ser jeg, fordi jeg ved... Oh, Walkie Pokey. Ham har jeg glemt at kigge. Oha, du er også højt op i nogle gode pets her. Det er du. Lad os lige prøve at se, hvad... Og se, endnu en gang, så er banken bare fyldt op. I er simpelthen for herlig. Husk nu, hvis det er sådan, I har et eller andet, I godt vil trade, eller noget, I godt vil give, eller et eller andet, så smid det ind i banken, og så invite mig. Og jeg gør alt, hvad jeg kan for hele tiden at rydde ud i banken. Det er altså, når jeg ser nogle af de andre YouTubers, så er den her Monkey Army, det er altså den, hvor banken den bare bliver fyldt op med det samme. Det er altså lidt for nice, men det er også synd for dem, der ikke lige når at få vist, hvad de har at byde. Og det sker simpelthen nogle gange, fordi at der er nogen, der bare viser. Du ved, ingenting, som det her for eksempel. Og det er ikke, fordi det ikke er ingenting, men i forhold til, hvis du ser min video, så ved du, at så er jeg nået lidt længere end det der. Og du kan ikke have flere medlemmer, det kan du, og du er den samme. Godt, men nu får vi i hvert fald lige ryddet ud i det. Og der er du simpelthen en tom bank. Tak fordi jeg blev inviteret til en tom bank. Mange tak. Vi hopper lige videre i den her. Vi skal altså lige se, om vi godt kan finde noget af det her, som jeg ved, der er godt. Og ellers, så se lige ovenover, så er jeg også stadigvæk en del af Jødens Bank. Og Jødens Bank, han har altså... du har altså en masse lækkert her, var Mathias? Men de er ikke en disse værd i den her. Altså, som I ikke en disse. Jeg har smidt over 200 eller 300 af dem ud, og jeg faldt 0,01 t. Det er altså, hvad de er værd lige nu. Så de er absolut intet værd i forhold til leaderboard. De kan sikkert noget, hvis det er, som de er enchanted rigtigt, og alle de der ting der. Og lige nu, så din chance, jeg har brug for, fordi jeg er i Fantasy World, jamen det er jo så selvfølgelig Fantasy Coin, og gerne så højt som overhovedet muligt, og det er med på, det kan også godt nogle gange tage ret lang tid at nå til. Men, der var ellers nogen, der havde fået nogle hardcore pets her. Altså, de vildeste hardcore pets, jeg har set overhovedet i spillet, det har altså været 100 millioner. Det er ret højt. Og det er altså fra Tech World, at man har fået det. Men der findes også nogle andre. Og det er så dem, vi kommer tilbage til lidt senere i den her video. Så hængende. Det er så vigtigt, at du lige får set det færdigt. Og bare for, at vi når hurtigere til enden, så lad os bare lige tage det her, som han har. Prøv lige at se her. Ja, det er jo jyden, der har det her. Men prøv lige at se. Mr. M. Prøv lige at se her, hvad vi får. Dem her, de skal altså bare på med det samme. De skal bare equippes for vildt. Fordi det her, det... Og inden vi lige gør det, så kigger vi lige, hvad Jonas han har. Fordi det er altså... De havde fantasy coins, jeg kan lige vise det igen lige om lidt, men de havde fantasy coins. Er du klar over, hvor sindssygt vigtigt det er at have fantasy coins? Ja, dem her er der jo så teknisk set mulighed for at få fat i lige nu, fordi at, det er over Tech World. Ikke lige nu, men dem, som vi så jyden, han havde, de er altså fra Tech World. Så jyden, han er nået til Tech World. Det er rimelig nice, når man tænker på, hvor jeg lige har vist, hvor svært det er for mig at skal nå dertil. Så det er ret nice. Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvis du også er nået til Tech World. Der er altså ikke rigtig noget her, vi lige kan bruge, så jeg tror altså, vi skal altså bare hurtigt videre, så vi kan komme over til advarslen. Skal vi ikke det? Vi går lige ud og equipper dem, og så kan jeg lige vise, hvad det er for en enchant, de har. Det er ret nice at have den her type enchant. Vi hopper ud i banken her, og så skal I lige se. Vi gør den lige stor her. Hernede. Og så prøv at se, de ligger altså på 41 millioner, og de har Fantasy Coin 4 og 5. Fantasy Coin 4 og 5, det er ret vigtigt at have lige nu. Så vi fjerner lige tre andre her, vi kan lige så godt tage, dem der. Sådan der. Fordi jeg er lidt usikker på, hvad huge pets i virkeligheden er værd for os lige nu. Så vi tager så den og den og den. Er der flere, vi lige har, hvor vi ved, der er Fantasy Coin på? Fordi det kunne være nice lige at equip de helt rigtigt lige nu. Det er jo så mærkeligt at være bombet tilbage. Men før, der handlede bare om at få huge pets, fordi jeg vidste, at jeg var god, og jeg var en af de bedste. Nu, jeg er bare bombet tilbage. Nu handler det simpelthen om, at nu skal jeg bare starte forfra. Jeg skal huske alt det, som jeg har lært, og så skal jeg ellers bare kæmpe og kæmpe og kæmpe.
Nu går vi derover, så ser vi lige, hvor lang tid det tager om at knuse en kiste her, så ser vi også lige, hvor lang tid vi får. Og i mellemtiden, så vil jeg altså godt lige fortælle, hvad det er for en advarsel. Fordi den er måske lige en eller to dage gammel, den her advarsel. Og det betyder, at måske godt kan være sket nogle ændringer. Men det er sådan, at der er jo Pixel Demons derude i hardcore mode. Og det, der er ret specielt ved det, det er, at det er officielt, at der ikke skulle have været nogen som helst, der er nået til Pixel World. Okay? Det vil sige, at du kan altså ikke nå at få en Pixel Demon, medmindre du har været i Pixel World, og der er ikke åben til Pixel World. Det er ikke dupe. Det ved man allerede nu, at det ikke er, fordi det kan ikke lade sig gøre at dupe noget, du ikke har. Men der skulle være glitch et sted. Prøv lige at se, hvor hurtigt det går med den her kiste lige nu. Det er jo for sindssygt. Jeg har ikke engang holdt øje med, hvor mange jeg får. Det her, det er faktisk ret vanvittigt. De er jo vanvittige, de der hardcore pets. Okay, dem skal vi have nogle flere af. Vi er nødt til at nå over i Tech World snart muligt. Men vi er simpelthen nødt til at få åbnet op for alt det her. Vi skal over at have åbnet den her, og det gør jeg i løbet af i dag. I løbet af i dag, da jeg videre over at have åbnet den der. Og måske, at det går så hurtigt derfra, at jeg så også når at få åbnet over til Tech World. Og så kommer der selvfølgelig en video om det lige om lidt. Men det, der så kan ske med de her Pixel Demons, det er, at de er ret så... Det er ret usikkert, hvad der sker med dem, når man finder ud af, hvordan man har nået det der glitch der. Er det fra Fuse? Er det fra et eller andet, vi overhovedet ikke aner en disse om? Det ved vi ikke. Vi aner ikke, hvad det er endnu, hvad årsagen er til det her glitch, at man kan nå at få dem her. Du kan ikke få dem fra Fuse, fordi du skal Fuse de rigtige type pets fra den rigtige type verden for at nå det. Så det er ikke det. Hvad er det så? Er nogen, der har et bud på, hvad det kunne være? Og, ja, og så pas på med at trade jer til dem. Indtil det er officielt, at der er nogen, der har noget Pixel World. Så ja, sådan det. Lad os bare hoppe over og tage dagens subscriber. Dagens subscriber i dag er Viggo Jeholt. Viggo, jeg håber, jeg fik sagt dit navn rigtigt. Og tusind tak for dit mega gode råd. Det er jo sådan, at lige nu der tæller både styrke og fantasy coins, så jeg leder faktisk efter nogle huge pets, der har det. Og generelt så leder jeg selvfølgelig også efter nogle hardcore pets, der har det. Men nogle af mine gamle pets, som jeg har haft førhen, dem kan jeg ikke rigtig bruge til så meget, fordi de er ikke sindssygt stærke. Men tusind tak for din kommentar. Tusind tak for din hjælp. Det er så vigtigt, at vi hjælper hinanden i det her spil. Særligt, når det nærmest er helt nyt igen. Husk nu at blive hængende, fordi der kommer en masse videoer lige efter det her. Men jeg vil også lige fortælle, der kommer altså også lige om lidt en opdatering i Fame Simulator. Så tag lige og hold øje med derinde, fordi der er en counter derinde lige om lidt. Jeg glæder mig faktisk ret meget til at se dig i næste video. Men indtil da, jeg synes bare, du skal se en af de videoer, der kommer lige her. We'll be right back.